alle ved, at gennem de senere år har vi skudt problemernes løsning fra os som forkælede børn. Og vi har levet på at stifte gæld. Som forkælede børn, der har levet af at stifte gæld. Det var noget af en opsang, statsminister Poul Slytter gav den danske befolkning i sin nytårstale 1983. Det offentlige budgetunderskud var astronomisk Velfærdsstaten var ved at bryde sammen, mente statsministeren. Han havde også løsninger i sin tale, der skulle massiv offentlige besparelser til og løn tilbageholdenhed på arbejdsmarkedet. Det var for dyrt at købe danske varer, dansk konkurrenceevne skulle forbedres. Det var bestemt ikke hele befolkningen, der var tilfreds med Slytters politik. Allerede ved regeringstiltræden i 1982 var der massiv protester mod regeringen. Og de kulminerede ved overenskomstindgrebet i 1985, hvor man så de største strækker i landet overhovedet siden 1945. Strækkerne i 1985 var kulminationen på de protester, der var mod Slytter regeringens politik, på hans bestræbelser på at forandre den danske velfærdsstat og hans bestræbelser på at omforandre det danske arbejdsmarked. De protesterende talte om velfærdsstatens undergang og om den sociale massegrav. Spørgsmålet er imidlertid, om man kan kalde Slytter for velfærdsstatens banemand, altså personen, der simpelthen puttede velfærdsstaten i graven, eller om man svært imod kan kalde ham velfærdsstatens redningsmand. I fjor var der 173.000 arbejdsløse, og i år bliver tallet 237.000. Til næste år vokser tallet til 263.000, så står det næsten stille i 1983, og et beskedent fald indtræder her i 84 og det vil nå ned på 226.000 i 85. I efteråret 1982 var arbejdsløsheden på en kvart million. Inflationen var på 10 procent. Statsfinanserne havde et underskud på 75 milliarder. Det var mere end en tredjedel af det samlede budget. Betalingsbalanceunderskuddet var på 20 milliarder kroner. Alene renteudgifterne til udlandsgælden udgjorde mere end halvdelen af betalingsbalanceunderskuddet. Det var kommet så vidt, at udlandske medier i ramme alvor talte om en mulig statsbankerot i Danmark. Det var i den situation, at den socialdemokratiske statsminister Anker Jørgensen valgte at træde tilbage. Han mente ikke, at han kunne komme videre med sin politik. Her trådte slutter så til dannet en koalitionsregering af det konservative Folkeparti, Venstre, Centrumdemokraterne og Kristelig Folkeparti. Her bag mig ser man den nytilskrotte regering på Amalienborg Slotsplads. Der bliver kastet småmønter hen mod regeringen. Finansministeren og statsminister Slytter bukker sig ned efter mønterne. De samler håndørerne op for at putte dem i statskassen. I 1970'erne havde kollektivisme, solidaritet og fællesskabsidealer øh, været i højsædet. Reagan og Thatcher sagde det i stedet for personlig ambition, stræbsomhed og det individuelle i højsædet. Man kan sige, at der skete et skifte fra arbejderklasseværdier til middelklasseværdier. Et af de kulturfænomener, der tydeligst viser det her skifte, det er de såkaldte jobbies, young urban professionals, unge mennesker, der var ansat i finansverdenen eller for eksempel i reklameverdenen, de fandtes også i Danmark, som markeret deres livsstil af til ved at vise deres stræbsomhed og deres begær efter penge. For at bremse væksten i den offentlige sektor indførte Slytterregeringen massive offentlige besparelser på bistandshjælp og på arbejdsløshedsdagpenge. Man indførte også en ny måde at styre den offentlige sektor på, hvor man tidligere havde lavet den offentlige sektor, altså velfærdsstaten, udvikle sig efter de behov, man søgte at få dækket, så gik man over til at i stedet for at afsætte et bestemt beløb til forskellige øh, funktioner, så kunne man ude i institutionerne få opgaven til at blive løst for det beløb, man nu var tildelt. Ideen var, at man kunne effektivisere den offentlige drift ved at lave sådan en øvelse, ligesom i en privat virksomhed faktisk. Det er det, vi i dag kender som new public management. Slytter havde dikteret løn tilbageholdenhed, fordi han mente, at det danske lønniveau var for højt og lå over udlandet. Det var grunden til betalingsbalanceunderskud, mente han. Den danske konkurrenceevne skulle derfor forbedres. Derfor greb regeringen allerede ved sin tiltræden i 1982 ind i overenskomsterne og stoppede det, man kalder den automatiske dyrtidsregulering, som regulerede lønnen, så den altid fulgte med inflationen. I 1985 greb Slytterregeringen igen ind i overenskomsterne og fastsatte meget lave lønstigninger. Det førte til de demonstrationer, vi ser bagved her i påsken 1985. Slytters kur over for landets økonomiske problemer var en uvalgt hård medicin for den danske befolkning. Men den var ikke det fundamentale attentat på den danske velfærdsstat og på den danske fagbevægelse, som for eksempel Margaret Thatcher havde udført i Storbritannien. Slytter var mere pragmatisk. Han var kendt for at sige, at ideologi er noget bras, og jeg er ikke så konservativ, at det gør noget. Han skar ganske vist ned på overførselsindkomsterne, men han fastholdt den offentlige støtte til sundhed, uddannelse og til børnefamilierne. Til den brede middelklasse med andre ord. Han rakte også hånden ud til fagbevægelsen efter at have taget det store slag i 1985. De blev inviteret til trepartsdriftelser med henblik på at få indført pensionsopsparinger på arbejdsmarkedet. Sagen var, at Slytter vidste, at den danske befolkning elskede velfærdsstaten. Han havde ikke mandat til at afskaffe den, kun til at reformere, modernisere og effektivisere den. Det indrettede han sig efter. Faktisk faldt skattetrykket slet ikke i Slytters 10 års regeringstid, selvom regeringen faktisk havde haft det som en ambition. Skattetrykket steg faktisk en lille smule i de 10 år, Slytter regerede. Men det, der skete, var, at der blev sat en effektiv stopper for den eksplosive vækst i udgifterne. Nu kan man så spørge, markerede slutter regeringerne i 1980'erne velfærdsstatens undergang eller dens redning? 1980'erne af en markant forandringsperiode, som peger fremad mod i dag. Det er jo i hvert fald helt sikkert, at slutterperioden ikke førte til velfærdsstatens undergang. Den eksisterer stadig i dag. Men velfærdsstaten blev fundamentalt forandret under slutters regeringer, og det er forandringer, som vi også kan se, vi lever med i dag. Den stramme budgetstyring af den offentlige sektor, som vi i dag kender som New Public Management, blev indført under Slutter. Velfærdsstaten blev også mere orienteret mod den brede middelklasse, fremfor mod de svagest stillede. Den leverer i dag mere services til herre og fru Danmark og deres børn. Den omfordeler ikke nær så meget, som den gjorde tidligere. På arbejdsmarkedet hjalp flytterregeringerne også med til at tilpasse dansk erhvervsliv til den globaliserede økonomi, der voksede hastigt frem i 1980'erne. Det var i midlertid ikke alene flytterregeringernes værk. Det skete netop i samarbejde med fagbevægelsen. Man var nået frem til en fælles forståelse af, at dansk konkurrencedygtighed på verdensmarkedet også gavnede lønmodtagerne. I hvert fald hvis man ikke hørte til de mange, der stadig var arbejdsløse i begyndelsen af 1990'erne. Det vil betyde tryghed for alle, der har et job, og beskæftigelse for de alt for mange ledige. På samme måde vil det være en vældig positiv igangsætter. Slytters regeringstid peger således tydeligt frem mod den moderne, konkurrencedygtige velfærdsstat, som Danmark er i dag konkurrencestaten, som den også kaldes med et kontroversielt udtryk. Dele af Slytters nytårstale i 1989 kunne faktisk således være holdt i dag. Der er kun én vej frem til målet, og der er ingen genvej. Vi skal samtidig begrænse forbruget i den offentlige sektor og sørge for, at vores private arbejdspladser bliver klart mere konkurrencedygtige.